Hej, mit navn er Mads Pagsberg, og jeg er komponist, og jeg bor i København. Jeg har som så mange andre fulgt med i krigen i Ukraine, og jeg synes, det er virkelig svært at holde tanken ud om, hvordan musikkolleger fra Ukraine kan leve og opretholde en hverdag i musikken, samtidig med, at krigen den raser. Jeg har gjort mig mange tanker om, hvad jeg kan gøre i den forbindelse. For et års tid siden, så fik jeg en idé om at skrive et symfonisk værk om krigen. Måske var det noget, der skete af sig selv, fordi jeg havde så mange tanker om situationen. Min idé udviklede sig efterhånden til en slags hjælpepakke, som jeg tænker, at du måske kunne tænke dig at deltage i. Mit værk, det tager udgangspunkt i den ukrainske nationalmelodi. De forskellige dele af symfonien, de beskriver de forskellige følelser og situationer, som jeg tænker, at folk oplever i deres hverdag. Det er for eksempel død og sorg og aggression. Et ønske om hjælp og alle mulige andre følelser. Musikken er nu helt færdig, og mit tanke og mit ønske er, at masser af musikere fra alle mulige forskellige lande får tilsendt musikken og begynder at kigge på den. Musikere fra Ukraine kan også selv deltage i projektet. Når musikerne, de kan spille musikken, så er det meningen, at de skal optage den på deres telefon. Det har jeg alt sammen beskrevet i en anden video, som jeg har lavet. Når man så har optaget videoen, så skal man sende filen tilbage til mig. Alle filerne vil jeg så samle og sende til en god kollega, som er professionel tekniker og producent, og som kan lave en fantastisk lydproduktion ud af det. Jeg sender også filerne til en anden kollega, som kan lave en multiscreen video med filmklip af alle de medvirkende musikere, som spiller på optagelsen. Videoen skal bruges til klip til SoMe, hvor vi skal reklamere for projektet og hjælpepakken. Tanken er, at den færdige lydfil skal sælges i en crowdfunding, hvor jeg håber, at en god håndfuld velbjergede mennesker vil købe unikke eksemplarer af lydoptagelserne. Værket skal ikke deles i sin fuld længde på streamingtjenester eller YouTube eller andre SoMe-medier. Dem, der køber de unikke eksemplarer af værket, skal være de eneste, der har den fulde, kopisikrede version, så de føler, at de har bidraget til noget helt specielt. Og pengene, de skal selvfølgelig gå til vores ukrainske musikkolleger, eller andre, som har et stort behov for støtte. De, der har bidraget med økonomisk støtte, de har så mulighed for at lytte til musikken alene, eller sammen med deres familie og venner. På den måde kan du og jeg, sammen med en masse andre folk fra rundt omkring i verden, som har samme bekymringer om krigen, gå sammen og få mere fokus på fred i Ukraine, samtidig med at støtte musiske kolleger, som i den grad har brug for hjælp. Jeg håber, du har lyst til at være med til at støtte det her initiativ. På nuværende tidspunkt er der ingen, der ved, om projektet kan lykkes, eller om vi kan få samlet penge til vores kolleger, men det er i hvert fald et forsøg værd. Skriv til mig på nedenstående mail, og jeg vil sende dig information om, hvordan du kan deltage. Om du vil bidrage med lyd alene, uden billede eller uden dit navn, er selvfølgelig helt op til dig. Tusind tak, fordi du kiggede med.